Nu skal vi se på sten med Magnus og Emilie. Vi har fundet den her sten, som vi godt vil fortælle jer lidt om i dag. Ja? Ja. Skal jeg starte? Ja, godt det må så. du gerne. Vi kan se på stenen, at der ikke er nogen krystaller. Derfor må det så være en sedimentær bjergart. Og sedimentære bjergarter, de dannes først ved, at der kommer en forvitring. Altså noget klippe, som bliver opløst, altså f.eks. af is eller vand eller vind. Og så bliver det så fjernet af erosionen, hvor de kommer ned til noget transport, f.eks. en flod, hvilket så er den her tilfælde. Ja, vi kan nemlig se, at den her sten er dannet i en flod, og det kan vi se ved, at de her aflejringer, som den har, at de krydser hinanden, så der har i hvert fald været tale om noget rindende vand, den er blevet skabt. Præcis. Og så når den ligger nede i floden, så sker en sidste proces så, som er aflejring, hvor at, der er nogle forskellige lag her, som så er noget tidligere sand, som bliver presset sammen nede på bunden. Og så efter en masse millioner år,